Så jeg vil tale om Baudelaire's etiske fundament, meditationen på kærlig venlighed, metta bhavana. Kærlig venlighed, som formentlig er den vigtigste emotion i vores liv overhovedet. Og er det for alle mennesker, og har været det til alle tider. Hvis vi ser på Baudelaire's meditationspsykologi, på kategoriseringen af gavnlige og ugavnlige sindstilstande, så ser vi, at alle gavnlige sindstilstande, de er rødbetinget af begærløshed, frihed for ego-refererende begær, potentiel intuitiv viden eller intuitiv forståelse, den form for forståelse, der opstår, der er eksperientiel, som opstår i direkte konfrontation med den genstand, der vi forstår, og potentialiteten af kærlig venlighed. Altså de tre rodbetingelser er det etiske underlag for alle gavnlige tilstande. Kærlig venlighed kan være aktualiseret i intentionen, den artikulerer intention af kærlig venlighed, men den kan også bare være potentielt til stede, for eksempel i indsigtsmeditation, når vi ser ind i momentariteten af objektet, for eksempel. Den tilstand af koncentreret opmærksomhed, der har den indsigt, har til rodbetingelse den potentielle kærlige venlighed. Men den er selvfølgelig ikke aktualiseret på samme måde, som når man udtrykker kærlig venlighed på en anden person. Eller det kan også være over for en selv. Metta, der gerne oversættes til vesterlandske sprog, i hvert fald til engelsk, ved loving kindness og til dansk blandt andet. Forsøgsvis kærlig venlighed er nok det samme som kristen næstekærlighed. Der er ikke nogen grund til at antage, at en så vigtig emotion er forbeholdt buddhister. Vi ser, at den etiske kvalitet af kærlighed er et grundelement i mange religioners lære. Og det er den samme, formentlig den samme emotion, der så er iklædt, måske lidt varierende teoretiske gevanter. Men det, der karakteriserer den kærlighed, er dens uforbeholdenhed, dens ubetingethed. Ligesom den gode forældres kærlighed til sit barn. Der er ingen betingelser. Men lige så snart den kærlige venlighed indgår i fortætninger med begær, så er der betingelser. Og så er også eksklusivitet. Der er kærlighed til den ene, eller kærlighed til de få. Når der er begær, der er betingelser. Mens i den anden ende af skalaen, der er non-eksklusivitet. Det er den kærlige venligheds natur at omfatte alt, der lever. Alle følende væsener. Mennesker, dyr. Man kan sige, at det, der ligesom er grundskabelonen, det er vores evne til i en eksistentiel og spirituel forstand at se os selv i andre levende væsener. Sådan helt basalt, helt grundlæggende. For eksempel alle mennesker har de samme grundlæggende behov. Vi kan genkende. Det giver meget mening for mig at tænke, at jeg ønsker at være lykkelig, og det er meget nemt for mig at se, at det gør faktisk alle andre, jeg kan være opmærksom nærværende med. Også dyr. Ganske indlysende. Der er ingen dyr, der ønsker at være ulykkelig. Eller lignende. Så i den forstand, så ser vi det, vi sætter højst i os selv, i en anden persons behov. Og det er ligesom skabelonen for empatisering. Man sætter sig selv på den måde i den anden sted. Og det er den kærlige venligheds uforbeholdende og ubetingede natur. Så der er ikke noget
usædvanligt buddhistisk i den kærlighed. Men det meget specifikt buddhistiske og helt ejendommelige, det er så den måde, vi udvikler eller kan udvikle den metodisk på, som vi vil gøre om et øjeblik, og som vi vil gøre efterfølgende hver dag på den her retreat. Og den kærlige venlighed er også en samatha-meditation. Den struktur består i, at vi visualiserer til at begynde med en kær person fra vores liv, og så repeterer vi metodisk intentionen af kærlig venlighed rettet mod den visualisering. Og vi repeterer, det er vigtigt, at vi ikke repeterer intentionen bare mekanisk, men at vi repeterer den med en følt fornemmelse for den sande betydning. Det, at vi ønsker, at den anden person må være lykkelig, ligesom vi selv ønsker at være lykkelig. Det, at vi ønsker, at den anden person må være fri for lidelse, ligesom vi selv ønsker at være fri for lidelse. Og det, at vi ønsker, at den anden person må leve i fred, ligesom vi selv ønsker at leve i fred. De her intentioner kan man selv, så at sige, komponere. Det, jeg anvendte her, er en standardformulering. Og de giver alle tre udsagn, de peger jo i samme retning, nemlig på den kærlige venligheds uforbeholdne godhed. Men det er godt at have som minimum 3 udsagn til strukturering af intuitionen af intentionens mening. Nogle mennesker bryder sig ikke om den her standardformular. De synes, at ordet lykkelig, det er sådan lidt banalt, og fred, leve i fred, det er sådan lidt højtidsstemt osv. Okay, så må man lave sine egne udsagn. Det er vigtigt, at man har nogle udsagn, der giver optimal mening for en, når man repeterer det. At de reflekterer ens potentiale for ubetinget og uforbeholden godhed i relationen til en anden person. Og også i relationen til os selv. Så alternative eksempler kunne være, må du altid være glad, må du være sund og rask, må du være fri for angst, osv. osv. Det er vigtigt, at udsagnene har en almen karakter, at de har en almen karakter. Noget, som vi selv ønsker, og som det er nemt at forstå, at alle andre også ønsker, når vi er opmærksomme nærværende. Men i indlæringsøje med, når vi nu gør meditationen om et øjeblik, så vil jeg anbefale jer at anvende denne her standardformular, med mindre I allerede har en rutine med den meditation, og derfor har udviklet jeres egne udsagn. I aften kan I på jeres værelse, så kan I så tænke lidt over, hvordan jeres specifikke udsagn, der giver mest mening for jer, skal være. Lad være med at bruge for meget tid på at gruble over, hvordan den skal udformes nu, når vi mediterer om et øjeblik. Og det gælder også jeres valg af den første person, vi vil meditere på, nemlig den såkaldte primære kære person, eller velgøren. Den person, som det giver meget mening, det giver mest mening for os, at visualisere med henblik på at komme i kontakt med meningen med intentionen, når vi retter den mod vedkommende. Og det kan man godt så lige indledningsvis være lidt vildred med. Skal det nu være min bedstefar, eller min bedstemor, eller min far, eller min mor, eller en tredje eller en fjerde? Det kan være en af de personer. Det kan være en rar tante, en rar onkel, en søskende, eller et barn, en søn eller en datter, eller bare en god ven, som man har en historie sammen med om begærløs kærlig venlighed.
Så lad være med at bruge for meget tid med at spekulere over, hvem det nu skal være. I kan altså skifte personen ud senere. Men på sigt er det vigtigt, at den person forbliver nogenlunde den samme. Man kan godt skifte den primære kære person ud, men man skal helst ikke gøre det for tidligt. Det giver også netop mening, at hvis der er en ambivalens i relationen til den primære kære person, og det er jo meget almindeligt for vores relationer, at de indeholder sådan en ambivalens, så kan man gå i dybden med relationen og ligesom befri den fra den ambivalens gennem meditation på kærlighed. Det er et lidt langsigtet projekt, men meget givende og berigende. Man ser måske ind i det irrationelle ved den ambivalens og de uhensigtsmæssige omstændigheder, hvor den opstår osv. Så man ligesom afbetinger sit sind for den. I det hele taget så er den her meditation meget kartaktisk. Det er også en meget fleksibel meditation. Vi vil gøre det, jeg kalder en læringssekvens om et øjeblik, men når I mediterer på egen hånd, så kan I anvende en hvilken som helst rækkefølge af de personer, vi nu mediterer på. I kan starte ud med jer selv, eller I kan starte ud med en vanskelig person, som I måske har en akut stressfuld relation til lige nu, eller I kan starte ud med en primære kære, eller en hvilken som helst kære. Det vi vil gøre er, at vi vil først meditere på den primære kære, så vil vi rette intentionen mod os selv, så vil vi efterfølgende meditere på forskellige såkaldte almindelige kære personer, som er alle andre kære personer end lige den primære kære person. Det kan være venner, naboer, andre familiemedlemmer, hvis den primære kære person er en familiemedlem. Og det kan være arbejdskollegaer, det kan være hvem som helst. Man omfatter et eller andet omfang med intentionen og indstillingen og følelsen af kærlighed. Dynamikken i meditationen, den psykologiske dynamik, til forskel fra den perceptionspsykologiske, eller den perceptuelle dynamik, er, at vi går fra de kære personer til at visualisere neutrale personer, personer, der faktisk ikke siger os noget, når vi visualiserer dem. Og så sigter vi efter at omfatte den med mening med intention og kærlig venlighed, som vi har udviklet fra de tidligere meditationer. Og det kan man gøre i en og samme meditation. Så går man tilbage, eksempelvis til den primære kære person. Visualiserer den primære kære person. Altså går man død i meditationen på relationen til en neutral person, så kan man lige give slip på den visualisering, og så gå tilbage til den primære kære person, komme i kontakt med meningen, med intentionen. Må du være lykkelig? Må du være fri for lidelse? Må du leve fri? Og så gå tilbage til den neutrale og omfatte personen med intentionen, så det giver mening for en. Til sidst så tager man hul på kategorien af fjendtlige personer, og det er personer, som en eller anden grund vækker negative følelser i en, når man visualiserer dem, når man tænker på dem. Og så gør man det samme som over for den neutrale person. Men hvis man er i en akut vanskelig situation, så kan man relativt hurtigt inddrage den fjendtlige person. Så behøver man ikke så holde på hele kategorien, men bare en, den akut vanskelige. Og ligesom åndedrætsmeditation, så kan meditation med kærlig venlighed praktiseres både i den formelle sædemeditation, eller det er udgangspunktet for dens udvikling, men også praktiseres informelt ude i det polariserende hverdagsliv. For eksempel i vekselvirkning med andre mennesker. Man repeterer intentionen af kærlig venlighed rettet mod den person, man interagerer med. Og som jeg har nævnt, meditation er en form for investigation.
Så man kan praktisere informel kærlig venlighed som en investigation af, om og hvordan det virker på ens relation og ens adfærd i en situation med en vanskelig person, eller med en neutral person. Altså er man sammen med en person, der stresser en, okay, så kan man prøve sig frem med, om det her fjerner stressen fra situationen, fjerner fjendtligheden fra situationen. Det er meget virkningsfuldt. Jeg har som psykolog erfaringer med personer, der bliver i stand til at håndtere deres sociale angst gennem den her meditation. Fordi det giver det meningsløst at være bange for andre mennesker. Og kan man komme i kontakt med sin forbundethed, med autenticiteten af sin forbundethed med den person, man ellers frygter, jamen så fordamper frygten lige pludselig. Der er ingen frygt i den kærlige venlighed. Det der karakteriserer relationer, hvor i der er negative emotioner, er jo, at de bliver meningsløse for os. At de opleves som meningsløse. Hvorimod intentionen, refleksionen over intentionen af kærlig venlighed igen bringer os tilbage til meningen med at være i relation til den eller andre person. Derfor er denne her meditation kommer ind på Vesterlands psykologi. Den er meget virkningsfuld til håndtering af depressive tilstande. Nu nævnte jeg sociale angsttilstande og depressive tilstande. Som jo netop er karakteriseret ved, begge de tilstande er karakteriseret ved, at man trækker sig fra andre mennesker, og man mister lysten til at være sammen med andre mennesker. Og det er jo faktisk noget af det værste, man kan gøre, det bliver ens problem bare større. Så det bedste, man kan gøre, det er at reflektere over sin forbundethed med andre. Så i den forstand, så er kærlig venlighed intentionen, indstillingen og følelsen af kærlig venlighed Buddha-lærers etiske fundament. Når man har den intention i sin tale, i sin handling, i sin levevis, så er den ædle ottefoldige stis 3 stilede, der har med moralitet at gøre, opfyldt. Rigtig handling, rigtig tale og rigtig levevis. Rigtig tale, rigtig handling, rigtig levevis. Så derfor har jeg ikke nævnt, som man samtidig plejer, de såkaldte 5 moralske forskrifter. Fordi de er, grundlaget for dem er intentionen af kærlig venlighed. Når vi arbejder med intentionen, med mening med intentionen af kærlig venlighed, så er alle krav til gavnlig vandel, ifølge Buddha-læren, opfyldt. Den perceptionspsykologiske dynamik i meditationen, eller en perceptuel dynamik i meditationen, består i, at det er en koncentrationsudviklende meditation, som i princippet ikke er anderledes end andres meditation. Og man kan også praktisere den her meditation med henblik på at udvikle koncentration, som man så efterfølgende bruger til anvendelse af indsigt, udvikling af indsigt i sindet, som i vipassana, i indsigtsmeditation. Altså der er mange forskellige meditationer, der er anvendelige til at udvikle koncentration, der kvalificerer for indsigt.
Og nogle mennesker, de tænker, eller de siger, giver udtryk for, at de synes, det er lidt kunstigt, det her med at sidde helt alene og arbejde med den her emotion og intention, for de synes selv, at de er meget kærlige mennesker, og det er der nogen, der er. Så er det en god nyhed, at jamen, så er det måske en god idé at bruge den meditation til udvikling af koncentration, som du så bagefter bruger til at udvikle indsigt. For nogle mennesker er det meget nemt at udvikle metta, kærlig venlighed, og for andre er det nemmere at udvikle koncentration gennem andres meditation. På den her retreat, der vil vi kun anvende de her 2 samatha-meditationer. Men der er faktisk mange andre, vi kunne anvende. Jeg tror, jeg nævnte det den anden dag, for eksempel visualisering af en mandala, eller visualisering af lys, og så videre. Det er godt at gøre den her meditation ved slutningen af en åndedrætsmeditation. Fordi den struktur er lidt mere kompliceret end selve åndedrætsmeditationen. Den kræver lidt mere koncentration, ligesom at begynde i begyndelsen. Fordi der er både en visualisering, og så er der repetitionen af intentionen rettet mod visualisering. Og indimellem sker det samme som ved åndedrætsmeditation. Lige pludselig er man langt væk i tanken. Der er en tanke, fuldstændig ligegyldig tanke, der handler om noget helt 20. som vandrer med ens opmærksomhed. Og så lige så snart man bliver opmærksom på, at det er det, der er sket, og man bliver opmærksom på sin opmærksomhed, så man kan styre den, så trækker man den tilbage til strukturen, visualiseringen og repetitionen af intentionen med en følt fornemmelse for meningen med hvert ord i udsagnet. Må du være lykkelig, må du være fri for lidelse, må du leve fred. Buddhister, de plejer at sige, må du opleve nirvana, eller må du vinde nirvana. Det er ikke sikkert, at det giver nogen mening for jer, derfor skal I ikke anvende den formular. Men ifølge buddhismen, så er nirvana sindets irreversible emancipation, og derfor den højeste lykke. Friheden fra al uvidenhed, alt begær, alt had, både potentielt og aktualiseret. I kan anvende den, hvis I ønsker det, i sekvensen. Jeg vil guide jer i, der anvender altså den lidt mere neutral, må du leve i fred. Ja, er der nogen, der har nogle spørgsmål, inden vi går i gang? Ja. Du siger, at man helst ikke skal ændre sin primære kære person. Så ja. Ofte i hvert fald. Gælder det samme for de ord, man bruger? Grunden til, at det ikke er så godt at ændre noget, selvom man kan, altså der er ingen dogme omkring det, det er jo, at, fordi det er også en koncentrationsudviklende meditation. Derfor er det godt at have det samme udsagn. Du repeterer ligesom et mantra. Du repeterer igen og igen, og så det bliver nemt for dig at komme i kontakt med, for eksempel i en presset situation, hvor du har brug for at komme i kontakt med autenticiteten af din forbundethed med den person, som presser dig. Så er det nemt for dig. Det er ligesom ryger gennem din tanke, må du være væk. Må du være fri på lidelse. Hvis du hele tiden skifter ordlyden ud, så skal du bruge lidt mere, skal du tænke lidt mere over det, kan man sige. Og altså, når meditation vinder fremdrift, så er det ikke ordene i sig selv, der er vigtige, men netop deres betydning. Altså, vi intuerer deres betydning. Selve erkendemåden, også i den her meditation, er intuitiv. Det er ikke sådan en analytisk viden om den kærlige venlighed, som min tale her jo er et udtryk for. Men man kan ændre udsagnene, og
på Kerteminde-retreaten, der fortalte Joseph om en situation, han havde oplevet kort tid efter den 11. september i New York, efter terroristdåden. Han underviste på en retreat, og så interesserede det ham at teste, hvorvidt den kærlige venlighedsnatur vitterlig er uforbeholden og betingelsesløs. Og så prøvede han at instruere de her mennesker, der alle sammen var fra New York, i at ønske kærlig venlighed for de her terrorister, der havde fløjet ind i World Trade Center. Og det ville de absolut ikke. Altså, det var lige før hele retreaten, der brød sammen. Det ville de overhovedet ikke have noget med at gøre. Og så gik Joseph og reflekterede over det et stykke tid, og så kom han tilbage, og så sagde han, okay, så lad os prøve at formulere udsagnet således. Må du være fri for aggression? Må du være fri for uvidenhed? Og det kan pludselig mening for dem. Og det er udtryk for kærlig venlighed. Det er udtryk for en kærlig venlighed. Tillempet en meget vanskelig situation. Så på den måde, så kan man altså også ønske en person, der har krænket andre mennesker, eller måske krænket en selv, kan man rette intention af kærlig venlighed mod i den udformning. Må du være fri for had? Må du være fri for uvidenhed? Det er det bedste, der kunne ske ved den person. Okay? Så i nogle situationer, så kan man tilpasse, så giver det mening at tilpasse udsagnet. Men generelt er det godt at have ligesom en standardformular, og formularen skal være koncis, kortfattet, nemt at repetere og koncentrere opmærksomheden på. Må du være lykkelig? Eller må du være glad? Må du altid være glad? Må du have et lyst sind? Må du være sund og rask? Så lad os meditere på åndedrættet i nogle minutter, og så vil jeg guide jer gennem den her læringssekvens.
Og så bringer erindring til erindring billedet af en sådan primær kærperson, som jeg lige talte om. Og fokuserer ind på portrættet af personen. Undgå at få for mange livshistoriske detaljer med ind i portrættet, ellers bliver det vanskeligt at fiksere. Og eftersom den nærmeste årsag til kærlig venlighed er opmærksomheden på andre menneskers elskelige kvaliteter, så reflekter over nogle elskelige kvaliteter hos den person. Og så gentag med sindesændret stemme med en følt fornemmelse for hvert års sande betydning, intentionen af kærlig venlighed rettet mod visualiseringen. Må du være lykkelig, må du være fri for lidelse, må du leve i fred. Må du være lykkelig, må du være fri for lidelse, må du leve i fred. Så vi vil meditere i 10 minutter på gentagelsen af intentionen rettet mod visualiseringen. Og vær opmærksom på, at åndedrættet hele tiden forbliver det dybe, langsomme leje.
Det gør ikke noget, hvis visualiseringen er utydelig eller fluktuerer, så længe I ved, hvem personen er.
Og så giv slip på visualiseringen og hold inde med gentagelsen af intentionen. Og træk et øjeblik opmærksomheden ned til fornemmelsen af Gudens hævende synken. Og så lad opmærksomheden på åndedrættet glide baggrunden. Og ret i det følgende opmærksomheden på intentionen af kærlig venlighed rettet mod jer selv. Og nu er der ingen visualisering, og udsagnene kun lyde således. Jeg ønsker at være lykkelig. Jeg ønsker at være fri for lidelse. Jeg ønsker at leve fred. Jeg ønsker at være lykkelig. Jeg ønsker at være fri for lidelse. Jeg ønsker at leve fred. Så vi vil meditere i 10 minutter på gentagelsen af intentionen rettet mod os selv med en følt fornemmelse for hvert års uforbeholdende betydning.
Og så hold inde med gentagelsen af intentionen, og træk et øjeblik opmærksomheden ned til åndedrættet. Og så lad opmærksomheden på åndedrættet glide baggrunden. Og ret i det følgende opmærksomheden på forskellige almindelige fjerde personer, en af gangen, som I mediterer på samme måde som på den primære fjerde person. Først visualiserer I portrættet af personen, dernæst reflekterer I over nogle elskelige kvaliteter hos den person, og derefter gentager I intentionen af kærlig venlighed rettet mod visualiseringen. Og for at øge den psykologiske intimitet i meditationen, så prøv at inddrage personens navn i hver af udsagn. Må du være lykkelig, Søren. Må du være fri for lidelse, Søren. Må du blive i fred, Søren.
overgangen til meditationens ophør, så prøv at meditere med åbne øjne. Og så prøv at rette intentionen mod alle, der er til stede i det rum. Må alle her være lykkelige. Må alle her være fri for lidelse. Må alle her leve i fred. Det vi vil gøre fra nu af, det er ved slutningen af enhver meditation, vil vi meditere på kærlig venlighed i 5 minutter. Jeg slår syngeskolen an og til signaler om, at nu starter vi på metta-meditation. Og så mediterer I på, hvad I nu har lyst til at meditere på, men som minimum også på en af jeres, hvad skal vi kalde det, meditationsfælder her fra retreaten, og en ny hver gang. Så man sikkert fået en forståelse af, at det er en meget fleksibel meditation. Altså man kan lave sine egne metta-meditationer. Man kan også meditere på grupper, og man kan meditere på som vi gjorde det til sidst, på abstrakte grupper, altså må alle. Det kan også være alle. Må alle på Mols være lykkelige, eller må alle katte her i nabolaget være lykkelige. Hvad man nu kan finde på, som giver mening for en. Ja. Når vi skal meditere på hinanden, så kunne det være rigtig rart at kende navnene. Ja, så vi tager lige en navnerunde. Så Liselotte, nu siger jeg dit navn. Så ved vi, hvem du er. Ja. Mary. Tanna. Lidt højere. Tanna. Mm. Linda. Bjørk. Lene. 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 Ja. Christine. Christina. Ja. Tina. Ja. Alina. Alina. Danja. Mm. Christian. Alice. Sebastian. Så vi er over. James. Ja. Moses. Vi er Paprika. Og så, ja. John. John. Elly. Maja. Mm. Connie. Okay. Vi kan måske lige repetere navnene en gang i morgen. Ja, altså den primære kæreperson kan godt være flere personer. Hvis man nu har 3 børn, som man elsker lige højt, så kan man godt visualisere dem alle sammen på en gang. Det gør det lidt vanskeligere sådan rent perceptionspsykologisk at holde styr på det, men man kan prøve sig frem. Det er meningen, der er det vigtige. Som jeg sagde, det er og som jeg også har fået indtryk af, det er en meget kartatisk meditation, altså meget følelsesforløsende meditation. Og man kan også bruge den til soveprocesser. Men man skal vide, hvad man gør, fordi man kan komme i kontakt med meget modsatrettede følelser. Og det er jo så netop det kartatiske i den. Og derfor så er det ikke godt at bruge en afdød, som man stadig er i sorg over, som primærkæreperson. Men man kan bruge personen
som en almindelig kær person. For det, der sker, når man mediterer på en person, som man endnu sørger over, det er, at man kommer i kontakt med sorgen. Og sorg er ikke kærlig venlighed. Det er en anden følelse. Den kan være betinget af den kærlighed, man har haft til personen, men sorgen i sig selv er ikke kærlig venlighed. Ja. Når du siger primær personen, er det så den, man elsker allerhøjst? Eller den, der har allermest brug for? Ja, det kan man godt sige. Altså den, der gør det nemmest for dig at komme i kontakt med meningen, med intention og kærlig venlighed, når du retter den mod vedkommende. Ikke? Det giver meget mening for dig. Man kan også sige, at det er den person, der har lært dig meningen med intentionen. Og derfor så er det tit en forælder eller en anden omsorgsgiver. Ja. På de her 5 minutter, altså til resten af meditationen, skal vi både nå en primær person og os selv, og en har forbrugt. Nej, det vi gjorde lige nu, det er bare en læringssekvens, altså, så I kunne få en fornemmelse af dynamikken i meditationen. Du kan starte med hvem som helst, og du kan også bare nøjes med at meditere på din sidemand. Men altså, det er altid godt lige at, for eksempel, lige at komme i kontakt med en person, som du har en meget kærlig relation til, for lige ligesom at komme i kontakt med meningen, og så gå over til andre personer.